Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi ud på tur, og vi skal til Rolskov. Og jeg skal mødes med min kammerat lige om lidt, som skal med. Og jeg glæder mig helt vildt. Jeg kan allerede konstatere nu, at der er koldt. Og der blæser. Der er cirka 2-3 grader, tror jeg. Og så er der vind. I ved, når man åbner bærekortet, så er der sådan noget. Man kan se, der blæser. Men vi tager sgu afsted alligevel. Det var egentlig meningen, at vi ville have sovet i et shelter i aften. Men jeg har igennem en af mine kontakter fået fat i en hytte, som vi gerne skal se, om vi kan finde. Men vi har ikke noget adresse på den eller noget, så vi ved bare, hvad den ligger i nærheden af. Det var egentlig også meningen, at vi skulle have været tre afsted. Men vi blev sgu lige bailet af den ene her i sidste øjeblik. Og det var ham med bilen. Så det bliver en lille togtur igen. Så vi er ved the station, og en lille americano on the go. If you know me, essentials. Oh no. Så kommer vi ind i crowded tog. Ej, det er løgn, man. Bro, jeg magter ikke til at gå tilbage, hvis der ikke er plads. Ja, ja. This is our spot. Så er vi ved Skørping station, og planen var egentlig, at vi ville bestille en taxa derude, fordi der er sådan 6-8 km, og vi ville spare på vores kræfter, til vi rent faktisk var kommet af med vores grejer ud der, hvor vi skal være. Så nu tager vi skeen i egen hånd, og så går vi derude. Så det skal nok blive rimelig hårdt i hvert fald, men der er ikke andet for end bare at let's go. Altså jeg er lidt der, hvor jeg overvejer at begynde at blaffe. Kan man godt blaffe nu til dags, tror jeg. Oh, pick me up. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ude på tur, aldrig sur. Ude på tur, aldrig sur. Puha, jeg kommer til at have ondt i benene i morgen. Så går vi altså ind i skoven nu. Og jeg kan sige så meget. Der er gang i skoven i dag. Der er gang i træerne herinde. Og mine fingre, de fryser rigtig meget. Det bliver en spændende tur, den her. Den her. Zoom. Her har vi bålplads herude. Og så ser vi en lille hytte. Og så har vi, hvis I kan se det, så har vi vandet herovre. Okay. Så er vi i hvert fald nogle kilometer i benene allerede. Vigtigt. Nice and simple. That's what we like. Det kan altså noget det her. Glæd dig. Så tænker jeg, at vi vil ud og explore the woods. Så vi får lige pakket vores ting, og så er det bare let's go. Vi er lige glade med dårligt vejr. Det kan vi godt klare. Status er den, at vi er gået offroad for at finde et udkigstårn. Vi kan ikke rigtig bruge GPS eller noget, så vi prøver os lidt frem. Vi ved ikke helt, om vi går rigtig vej. Men ja, ja. Vi har fundet det. Så nu skal vi op og kigge det tårn. Se om det er the hype worthy. The hype worth,
Ej, se om det var worth the hype. Det er nok sådan noget, man siger. Lige appreciate det her. Så skal vi altså ramme herover et eller andet sted for at finde den kilde, der ligger her. I rabble bags. Let's go. I rabble bags. Jeg skulle tro, at vandet ikke kunne smage godt. Men det her, det smager altså godt. Det er altså crazy. Kan man bare stå her og putte sin drikke nok ned i vand, der kommer direkte fra Mother Nature. Liter vand i sekundet kommer der her. Cheers, guys! Nu har vi altså gået 20 km, siger Klits telefon. Og er gået helt over til Rebild Bakker ved kilden her, og vi har besøgt det udkigstårn, som vi var på, på jagt efter. Så nu har vi altså fået nogle kilometer i benen, og nu vil vi til at head back til den lille hytte. Let's keep it moving. Yes, sir. Så er vi back. Så er det altså bare i gang med noget mad. Ild, mad, ASAP. Lige lidt spices. Så hygger vi altså. Ha? Ja, ja. Bon appetit. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder retten, men... den er der. Det kan alt i verden. En måned smukke fælder, don't pass me. Jeg skal lige have en banger, mens man spiser. Det kunne vi altså godt lide. Så skal vi bare lave noget hygge, spise lidt snacks, slappe af, vilde benene. Ikke? Ja, vi ved, hvad der skal ske. We need some wood. Så det er i gang med at save og chop. Jeg er så umenneskeligt træt. I min ryg, i mine ben, i mine fødder, i min lænd. Oh. Så, vi vil lige sidde og chill lidt. Så vil vi ramme køjen. Det var 5-stjernet king size, det der. Jeg vil takke jer for i dag. Tak for en lækker dag. Jeg er færdig nu. Godnat. Holy moly. Shit, jeg sover godt, mand. Det, der får mig op i dag, det er, at jeg skal have morgenkaffe. Morning coffee. Den glæder jeg mig til.
Der er virkelig blevet koldt her i nat. Altså, jeg sovede godt, og jeg kunne holde varmen. Men wow, der er så koldt her lige nu. Og jeg har selvfølgelig gemt lidt vand fra kilden til min kaffe. Okay. Så er der bare lækkert vejr i dag også. Tjek lige. Jeg laver lige nogle små pinde til morgenmaden her. Så kan vi lidt igen. En pædagogkaffe. Den skal være sort og stærk. Når man er på tur med en syvsover, tænker jeg lige tager min kaffe med ned til vandet der hernede. Lige sidder og hygger lidt. En morgendukkert, den er på sin plads. Så vi vil ramme den store sø, der har. Lige over en start på dagen. Det er for vildt, mand. Den her sø, den tror jeg er rigtig kold. Nu har man sat sig for det. Og så skal man gøre det. We did it. Let's go. Det smager sindssygt, det her. Altså, det kan jo heller ikke gå galt, det her vel. Nu lægger turen snart mod enden. Hvor har det været sindssygt sted at komme hen. Både Rolleskov og Rebild Bakker er virkelig noget, der kan noget. Og det er vildt, at der er så meget forskellig natur på så lille et område herude. Forholdsvis lille område. Så det er virkelig nogle vilde vandreture, man kan tage herude. Jeg tager i hvert fald herfra med fornyet energi og med et frisk mindset og med en, ja, jeg føler, jeg er blevet reset nu, og nu er jeg klar til en travl hverdag igen. Det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Husk at skrive ned i kommentaren, hvor jeg skal tage hen næste gang.